op til en af Balis mange vulkaner, Badura, som I ser her. Det er den anden største på øen, ca. 1700 meter over havets overflade. Og I kan se, der er en stor sø hernede under, og så har I vulkanen bagved. Og det er også muligt at tracke op på toppen af Badura. Man tager simpelthen ned i bunden af søen, og så tracker man ca. 600-700 meter. Og det er meget normalt, at folk tager herop, overnatter nat herop, og så tidligt om morgenen, mens det stadigvæk er køligt, 12-14 grader, jamen, så tracker man så op, som cirka tager 2-3 timer. Det er ikke den største af øens vulkaner. Den ligger lidt længere i øst, og Agung hedder den, og den er lidt over 3000 meter høj. Så at der skal man endnu tidligere op, og normalt hvis man bor nede i Sanur eller Kuta, så tager man afsted allerede sidst på aftenen omkring 10-11 tiden, så er man på foden af vulkanen omkring 2 om morgenen, og så tracker man ellers op, så man er oppe på toppen, som tager cirka 5 timer, så man er deroppe ved 6-tiden, altså når solen den står op, og så har man en fantastisk udsigt ud over Bali. Det er utroligt, at på en lille ø som Bali her, som kun er cirka 5.000 kvadratkilometer stor, at man inden for relativt kort tid, altså kun 1,5 til 2 timer fra hovedstrandene, altså nede ved Sanur og Kuta, kan komme herop, køre igennem det smukkeste natur, op igennem rismarker og plantager og oplever det smukke landskab, og så inden for kort tid, så pludselig så står man her ved vulkanen. Og som I kan se, så er der altså et kæmpe område her under mig, hvor der er sø, der er vulkanen, der er på den gamle vulkan er der 3 nye vulkaner også, men det er efterhånden mange år siden, at den har været i udbrud. Senest var Agung, som var i 1963, og når man besøger det område, er det også meget mørkere, altså lavasten og så videre, end man ser her, hvor det nu er forholdsvis grønt. Man kan se lidt over til venstre, at det stadigvæk er mørkt derovre, at lavaen har rendt ud. Men altså som sagt, besøger man den anden Agung-vulkan, så vil man kunne se der meget mere spor og meget mere den her sorte lavasten. Og stranden oppe i nord, den er også helt sort i forhold til nede ved Sanur og Kuta, som er hvid sandstrand. Så har man altså lava sandstrand oppe ved den nordlige kystlinje på grund af vulkanerne.